Rigtig godt nytår. Her fra Demenskonsulenten. Til dig, som følger mig, eller til dig, som bare lige er scrollet forbi og tænkt, hvem er hun? 2025, den går på held. Det er den sidste dag. Jeg står heldigvis i et fantastisk solskin, og det er dejligt at være ude og mærke vejret. 2025, der har jeg også været på genbrugspladsen, og det kan du læse meget mere om nede i tekstfeltet. 2026, det bliver et spændende år. Det bliver et år, hvor jeg kommer til at fokusere meget mere på mental og fysisk pleje og omsorg for dig, for mig selv, og for alle dem, som har lyst til at følge med. Vores overskud, det må vi ikke miste. Mister vi det, ja, så går vi ned ad en forkert vej. Og så bliver vi fanget i forrådelse, vores afmagt, i frustrationer. Det gider vi ikke i 2026. 2026, der skal vi gøre os stærke, og vi skal gøre det sammen. Vi skal have meget mere om relationer og det at være sammen. Den her mobiltelefon, som jeg nu står og filmer ind i, den skal lægges væk, og så skal vi tale sammen. Prøv lige at mærke ind i dig selv, at tale sammen, at være sammen. Vi skal lytte til hinanden, vi skal lære, at vi ikke nødvendigvis har den samme mening, men det gør ikke dig til et dårligere menneske, og det gør heller ikke mig til et dårligere menneske. Det gør heller ikke dig til et bedre menneske, og det gør heller ikke mig til et bedre menneske. Det gør bare, at vi er to mennesker, som har hver sin mening om nogle ting, og dem kan vi godt tale om. For i samtalen, der finder vi al magien sammen. Så med de ord, så vil jeg sige til jer, at 2026 bliver spændende. Og jeg glæder mig rigtig meget til både at komme ud og holde foredrag og fortælle omkring, hvad livshistorien egentlig har af betydning, når det er, at vi skal ud og lave pleje og omsorg til mennesker, som har en demenssygdom. Jeg glæder mig til at komme ud og fortælle om, hvorfor, eller rettere sagt, hvad det er, vi kan gøre så meget anderledes, end at bruge en kemisk løsning. Det glæder jeg mig også meget til. Og så glæder jeg mig bare til at komme ud og fortælle om demens, og det at have overskud. Hvordan har man det? Hvordan skaffer man sig et overskud? Kan man egentlig det? Ja. 2026 bliver et fantastisk år, og jeg håber, at vi mødes. Har du lyst til at snakke med mig, så skriver du bare til mig. Sådan er det. Eller finder mig inde på min hjemmeside, demenskonsulenten.dk. Med de ord, rigtig godt nytår.